Hvad er det? Det er et kort over den store hund. Han er min favoritfigur på Cartoon Network. Hvad så det der? Åh, den hænger ud af hans mund, når han er sulten. Og der finder han sommetider sin mad. Hvem er det? Nå, det er den lille hund, store hunds bedste ven. Og det er der store hunds næse, som er sådan lidt lille og falder også af ind imellem. Og han kan lide at sige mad hele tiden. Ja, og det er en lugt, han sommetider laver. Dette er en af hans yndlingsbeskæftigelser. Og det her er, hvad han drømmer om hele tiden. Hele tiden? Ja, og her hvor hans hjerne skulle have været. Men jeg er ikke sikker på, om den er der, fordi han virker altid så dum. Men det er okay, for hvis han ikke var det, kunne han ikke være med i serien. To dumme hunde på Cartoon Network. Cartoon Network. Hvem er din favorit? Hvor er maden?